Hej og velkommen til den her video. Vi vil svare på 50 spørgsmål. Lad os komme i gang! Hvad har du på? Jeg har en Nike-trøje på fra Nike. Du skal stå. Og så har jeg sådan nogle Quint-bukser på. Så det var mega godt på. Okay, jeg har sådan en polo på. Og så har jeg sådan nogle shorts, som jeg ikke ved hvorfra. Den her og den her og... Jeg synes det er Næste. Nogensinde været forelsket? Ja, for helvede. Altså man ikke når noget. Ja, det tror jeg alle mennesker har. Altså man fuck. Næste spørgsmål. Haft et slemt brud. Jeg har engang flækket af en, der var 4, tror jeg det var. 3-4, hvor jeg sad på sådan en skateboard på sådan. Og det er jo ikke et brud, når man har brækket noget. Ja. Jeg havde Har du brækket hagen? Ja. Sådan midt over. Ja. Og så kom der sådan revne. Så kom hjulen ned i flækket. Fucked. Jeg brækkede benet 2 gange en gang på en ferie. Jeg tror det vildeste brækket nogensinde jeg har, det tror jeg er håndled. Det har jeg også på. Det har jeg også på. Ja, for ikke så lang tid siden. Ja, det er jo. Yes. Hvor høj er du? Stil op. Jeg ved det sgu ikke. Jeg er sådan ikke så høj. Det er sådan Høj heller David og... nogenlunde lige høj. Og jeg er 1,65. Og jeg er 1. Nej, vi er skøre. Hvor meget vejer du? Det ved jeg ikke. Jeg vejer... Siger du? Jeg vejer 53. Jeg ved ikke, 42. 45, tror jeg. Jeg tror du. Cirka. Det ved jeg sgu da ikke. 43. Jeg ved det ikke. Tattoos? Ja, jeg har en nej. Nej, det har vi ikke. Vi er ikke gamle. Piercinger? Nej. Nej. OTP, hvad er det? Outfit. Op ved Penis. Videre til næste. OTP. Jeg ved ikke, hvad det er. Yndlingsshow. The Walking Dead. Show. Er det sådan en stand-up show? Det ved jeg ikke. Og skulle det kurs med Bjarne Bus? TV-show. Det er så godt. Ja, hvad det er? Nej, The Walking Dead, det er en serie. Det ved jeg ikke. Yndlingsbands. Band eller bands. Hvis der er S på, så er der flere, eller? Jeg har ikke rigtig nogen. Har jeg heller ikke. Det ved jeg ikke. Noget du savner? Jeg savner min onkel. Anton, det var med det. Jeg savner min onkel. Det ved jeg ikke. Hvad savner du? Jeg ved ikke. Hvad savner du, David? Anton. Savner Anton? Jeg savner Anton. Ja. Fortsæt. Yndlingssang. Havana. Jeg har mange. Jeg har også mange. Havana. Hvor gammel er du? Du? Jeg er 13. 13. 14. Jeg er 11 snart. Nej, jeg er 12. Jeg er 11. Han er 12. Jeg bliver snart 13. Stjernetegn. Jomfru. Skorpion. Vandmand. Hvor er du væsen. Kvalitet du leder efter i en partner. Stor Yndlingsquote. Yndlingsquote. Hvad er det? Er det et citat, eller hvad er det? Ja, de er sikkert hellere spist ud og smidt ud. Ja. hellere Hellere spist ud. nej, hellere skide det ud, end smide det ud. Det er stupid. Nej. Mit er nok, fuck, jeg er sådan en dum. Du ved ikke? Mit det er nummer og gummi. Nej, gummi og nummi. Næste! Yndlingsskuespiller. Jim Carrey. Han er god. Det ved jeg ikke. Der er mange. Yndlingsfarve. Jeg skal ligne årsmøde. Sort og blå. Pink. Den der. Nice. Begge. Okay, hvad er din yndlingsfarve? Jeg svarer blå. Høj eller blød
stille. Høj eller blød, skråstreg stille musik. Høj. Hvor tager du hen, når du er ked af det? Op på min værelse, så låser døren, lukker døren, jeg ved ikke. Jeg går ud og skider. Spis. Hvor lang tid tager dit bad? Det kan tage op til meget hurtigt. Det kan tage op til et kvarter. 20 minutter. Næste SP, og du synger også for meget, du er. Hvor længe er du om at gøre dig klar om morgenen? Ingenting. Du må tøj på os. Kvarter. 10 minutter. Næste har været i en fysisk kamp. Nej, tror jeg ikke. Så længe jeg husker. Ja. Jo, med Mikkel. Det har jeg prøvet. Folkeskolen med vand. Jo, jeg har Nå, prøvet. det var crazy. Men jeg klarede den. Jeg sejrede. Altså, lad være! Fucking. Et turn on. Hvad tænder dig? Hvad tænder dig, når du... Næste! Turn off. Lille Mikkel. Næste. Små patter lille røv. Grunden til, at jeg kom på YouTube. Hvad er grunden til, at jeg kom på YouTube? Nu får jeg lige hele historien. Der er sådan Ham her, han havde en YouTube-kanal. The Recital. Ham vil jeg godt. Den kommer i en træ, skulle du have en cola? link i beskrivelsen. Lige dernede. Okay. Det Men han havde en kanal, og han lavede videoer, der var rigtig cool derhjemme. Og så var vi med i nogle af hans videoer. Og så tænkte vi, fuck, vi skal blive over på egen. Og så var så vi kan lave flere på den. Så der kommer nok ikke så mange videoer på min. næste question. Frugt. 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 Og jeg hader frugt. Frugt. Nå, frygt. Slanger. Jeg hader slanger. De er så klamme for helvede. Ja, slanger, de er også næse. Der var også en, Store edderkopper. der var også en, der røg ud af suge forleden. Eller ud af en mands lejlighed. Med en køresang i Odense. I går foregår. Næste spørgsmål. Sidste gang du græd. Prøv lige at tage det der lys op. Han er 4 år, han er ikke. Ned. Ned. Ved du det? Der. Det ved jeg ikke. Jeg kan sgu ikke huske, at jeg skulle græde. Knuden. Sidste gang du sagde, du elskede nogen. Er du lidt fæsen lige nu? Det var lidt. Kom. Det kan jeg ikke huske. Betydningen bag dit YouTube-navn. QQ, vi kan godt lide IQ. Og så er vi crew. Ja. Sidste bog, du læste. Sidste gang jeg læste, det var Blade. Det skulle da læst. det vi læste i klassen. Det var ikke det. I år er det sådan. Jo, alting er anderledes. Hvis Blade også tæller, så er Jeg det skal lige på lidt. et fodboldblad. Jeg synes, man ja, kom. Nuværende bog, du læser. Ikke noget. Det er sommerferie. Et fodboldblad. Hvad? Et fodboldblad. Hvorfor er jeg meget rødere end dig egentlig? Du kører den ikke selv lige nu. Bare kør. Jeg venter lidt. Bare kør. Sidste show, du så. Du ved ikke. David. Anton. Sidste show, du så. Det har Anton! Nej, det har vi ikke svaret på. Det var yndlingsshow. Olle Sidste show. Anton, han står og banker på vinduet og sådan noget. Sidste show, du så. På 5. Det ved jeg ikke. Vi bliver bare afbrudt hele tiden. Ja, nu holder vi en kæft. Og lad os få det. Kom herhen. Sidste person, du snakkede med. Kom. Det var... Og nu skal vi lige stoppe hurtigt. Jeg har lige nogle... Nej, kom herhen. Lad os nu have lavet en lille bror. Ja, Anton, min lillebror. Sidste person, du snakkede med.
Lad mig være. Forholdet mellem dig og personen, du sidst skrev til. Og det var dig, jeg sidst skrev Jeg skal også til dig sidst. Jeg kan godt lide, den skrev til. Elsker den. Yndlingsmad. Sushi. Sushi. Send. Sted du vil besøge. New York. Et land. Eller alle steder. Hollywood. New York. Et sted du gerne vil besøge. David, kom nu herhen. Du mener noget. Et sted du gerne vil besøge nu. Herning. Jeg ved det ikke. Alle lande, det ved jeg. Jeg ved det ikke. Fortsæt. Jeg ved ikke, hvor meget. Sidste sted du var. På toilettet. Herinde på værelset. Hvor jeg var før. Du sad på en cykel udenfor. Sidste gang. Nej, har du et crush? Er det forelsket? Er det forelsket? Hvad er vi nået til? Det var 40. Sidste gang du kyssede en. Det er min mor. Nej, jeg ved ikke. Det var Anton. En mors. Nå. Det ved jeg ikke. Sidste gang du blev fornærmet. Det er ikke måtte spille det der, hvor du så på, at jeg spillede. Nå ja. Og så da du smide nye op, er du sådan ordentligt. Det ved jeg ikke. Yndlings. Slik smag. Yndlings slik smag. Vinduesbamser. Det er Jordbær. Nej, en cola. Kom. Vi kan nok snart spille det. jordbær. Videre på. Hvilket instrument spiller du? Trommer. Ikke noget. Yndlings smykke. Armbånden. Yes. Har I et yndlingssmykke? Nej, det har vi ikke. Jeg har ikke en smykke. Du går med et armbånd endnu. Anton, sidder nu ordentligt. Sidste sport du spillede? Fodbold. Sidste gang du sang? Det var da jeg var i går. Jeg var på vej herhen. Jeg tror, det var det var. På vej herhen på cykel. Cyklede. Ja. Fra Elfsted. Ja. Olle, så langt er det heller ikke. Næste. Yndlings chat-up-line. Linje. Line. Snapchat. Ja. Beskeder. Facebook, Snapchat, jeg ved det ikke. Skid. Har du nogensinde brugt den chat-up-line? Ja. Sidste gang du hang ud med nogen, det er i dag. Det er nu. Vi chiller. Hvem skal svare på disse spørgsmål herefter? En gus med gedebold, vi ikke kender. Der! Vi skal tage nogle eller? Det går vi ikke. Jo, det skal man. The Resator. Ja, det er sætter, så kommer... Flyt jer nu for Fødder fanden. i nakken. Ja, okay. Yes. Det var den video. Vi snakkes på gensyn og alt det der. Hej.